Efter 9/11 er tilliden hos folk rundt i verden blevet ødelagt. Det er den blandt andet, fordi man fandt ud af, at sikkerheden ikke var så sikker, som folk måske lige håbede. Men udover hvordan terrorangrebet har skræmt verden, har det også haft stor betydning for luftfartindustrien. Det tog omkring 4 år at vende tilbage til det engang har været. Under de 4 år blev der justeret en del på sikkerheden, hvilket også har stor betydning for flyselskaber. Regeringen har øget sikkerheden i lufthavnene, og den er blevet forstærket med det tredobbelte efter 9/11. Årligt lige nu udgør de 7,4 milliarder dollars, som svarer til 40 milliarder danske kroner. Det er det dobbelt så mange penge, end hvad flyselskaberne tjener i samlet overskud i 2000. Ting, der blev forandret i sikkerhed. FAA, den amerikanske luftfartsmyndighed, nedsatte Rapid Response Team of Aircraft Security, der anbefalede en forstærket konstruktion af døre til kopikøfly. Den 1. marts 2002 havde alle amerikanske luftfartsselskaber skiftet til nye og mere sikre kopikdøre. Umiddelbart i kølvandet på katastrofen blev der iværksat en række tiltag, der skulle forbedre sikkerheden. Den amerikanske luftfartsmyndighed FAA fik øjeblikkeligt udvidet ICAO's liste over forbudte ting at have med ombord på flyet til at omfatte det omfattede mange husholdningsting, værktøjer, redskaber og i det hele taget ting, der havde spidse og skarpe sider. Mængden af konficerede genstande steg fra ca. 1.000 om måneden til over 10.000. Samtidig med, at der også blev mere stressende og belastende, når man skulle rejse, gjorde det, at folk ligesom følte, at de ikke gad at rejse, fordi det var så belastende, når man skulle check in og gateboarding. De regler, der blev stramme, gjorde, at folk næsten ikke gad at rejse. For eksempel udtaler Mette Laursen i hendes rapport. Det er et helvede, man skal igennem, hver gang man skal ud og flyve. Jeg rejser flere gange over Atlanterhavet om året. På turen ender jeg med at komme igennem 5-7 sikkerhedstjek, og jeg hader det. Efter The Aviation and Transportation Security Act blev indført som en krig, som efter november 2002 gjorde, at sikkerhedsforanstaltningerne i amerikanske lufthavne blev øget. Blandt andet skal man igennem flere sikkerhedstjek end tidligere, og hvis man ankommer fra udlandet, skal ens bagage også igennem ekstra sikkerhedstjek. Især i det travle kategori X lufthavne er sikkerheden ekstra høj, og det er netop en sådan lufthavn, jeg skal igennem. I Dallas Fort Worth lufthavnen skal man først igennem Customs and Immigration, hvilket på travle dage kan tage timer. Man står i sneglende køer og venter på, at man endelig når til skranken, hvor en såkaldt Federal Officer venter. Først sammenligner han mistroisk billedet på passet med personen, der står foran ham. Det efterfølges normalt af en rynken med brynene, så man bliver nervøs for, om der rent faktisk står på skærmen, at man er terrorist. Dernæst skal man have taget fingeraftryk for så til sidst at få taget billedet. Jeg synes, det er voldsomt. En dag prøvede jeg at blive afhøret. Denne gang er jeg så heldig, at tolden har humor. Eller det troede jeg i hvert fald. Faktisk er jeg aldrig blevet spurgt noget af tolden før. Jeg giver bare sin udfyldte customsform og kan så gå videre for at aflevere bagagen. Men denne told har bestemt sig for, at han skal fange en terrorist i dag og afhøre mig, så det næsten er komisk. Følgende er et direkte citat. What foods are you bringing? Don't tell me you didn't bring any of grandma's cooking. Just tell me now. Jeg havde ikke mad med, for jeg kender reglerne. Men måske får han med den afhøringsteknik endelig fat i sin terrorist en dag. Eller måske snarere en, der har taget ost med ind i landet.